X-Factoren. Hvad vil du gerne synge for os i dag? Hvad vil du gerne synge for os i dag? Du må spørge, hvor er de der høretelefoner? Fordi det er så meget lort, og der er mere Ja, du starter bare. det var bare mit. Nu er det bare. Hvad skal jeg synge for jer? Godt. Du er ude. Hvad skal jeg synge for jer? Hvis du starter med Let It Be. When I found myself in time to trouble, Mother Mary comes to me. Let it be, let it be, let it be, let it be. Okay, lad os høre en anden sang. Måske vil det lyde lidt bedre, måske. Hvad har du sagt? Det ved jeg ikke. Der er ingen på en, der ringer. Det er Christina. Hej. Okay, skal vi så have Mia med os? Okay, det er jo, vi ses.